Så er vi ude for anden gang i dag, fordi når man finder en sølvmønt, så bliver man jo næsten nødt til at skulle ud og prøve en gang til. Og vi går på samme sted, det var nogenlunde i midten af billedet her, hvor vi fandt sølvmønten. Og så har Fesser her, han har lige gjort et fund. En lille delfinmønt, 2 øre. Kan man se årstallet på den? Kan de prøve at få en kamera? Ja, en delfin, 2 øre. Rigtig fin mønt. Jeg synes, det ser ud som om, der står 99 på den, men... Tak skal du have. Tillykke med det. Ja, tak. Jeg havde faktisk lige gået i det spor her. Jeg havde lige gået op og ned her, men så drejede jeg af cirka 10 meter længere ned. Så ja, det burde jo egentlig have været mig, der fandt den. Nå, på den igen. Så fik vi lige et lille fint signal her på ekstern. Rigtig flot lille ting. Se den her. En Piet van Deurs. Hvad er det? Smuk lille ting. Tillykke med det. Så har vi lige fået en her. Der. Der er en mønt. Der er hul i. Men her en mønt. Det er det vigtigste. Den er faktisk ret flot. Skal vi se, om vi kan se årstallet på den her. 1928. Så havde jeg rigtig godt 80-81 signal. Gammel knap. Det var så hvad det kunne blive til. Klassisk affald, 4 kapsler, en øldåse. Og hvor var den hen? Den her. Hvis I vidste, hvor længe jeg sad og grave efter den. Det er simpelthen latterligt. Gav perfekt 60 signal. Også da jeg endelig grave op, så var den bare væk. Men det lykkedes så det sidste at finde den, men ja, affald. Og der er et eller andet til en mundharmonika, regner vi med. Vi finder masser af dem. Der er sådan nogle lameller på dem, eller... Det er i hvert fald, hvad vi har hørt, at det er til en mundharmonika. Det var det gode. 1928 og 1 øre. Selvfølgelig vende den på hovedet. Og så er der et par knapper. Og så den her. Som en makker fandt. Så. Men det var det for i dag.